Hej, mit navn er Jens. Jeg har været en tur hos skrothandleren. Jeg har købt de her ting til en billig penge. Meget af det lykkes mig at reparere. Der er tit mange gode fund hos skrothandleren. Tit så er det små ting, der gør, at det ikke kan svare sig at reparere dem, hvis man skal sætte den til reparatør. I kan prøve at følge med her. Det er en dejlig efterårsdag. Jeg kigger lidt rundt. Jeg gør hurtigt mit første fund. En Nintendo Wii controller. Den er lidt beskidt, men den ser intakt ud. Så den tager vi med. Der ligger en Roomba robotstøvsuger der. Den tror jeg, vi tager med. Et par smadrede hovedtelefoner. Ja, hvorfor ikke? En USB-hop. 2,0. Nej, det sgu ikke. Nej, det kan vi ikke bruge. Der er hylder indenfor med ting, der er lagt til side, fordi de har været alt for gode til at smide ud. Jeg går lige rundt og kigger lidt. Der ligger en skruemaskine af mærket Falke. Ja, det er ikke noget, jeg kan bruge til noget. Den må tilbage. Der ligger en fjernbetjening. Den er fuldstændig med til den, jeg har herhjemme. Der i containeren, der ligger en betonsav med vandkøl. Jeg skulle lige se, om motoren havde sat sig, så jeg hævde et par gange i snoren for at se, om den ligesom kunne trække. Og så skete der det, at den startede. Det synes jeg, det var alligevel for utroligt. Den skal jeg have med. Der ligger en IKEA-pose der med nyankomne ting og sager. Så ligger der sådan en PlayStation 3, der har været kørt over en bil. Kan jeg ikke reddes. Så nej tak. En Makita skruemaskine. Uden batteri af ældre dato. Nej, det kan jeg ikke bruge til noget. Fjernbetjening og en ravelse. Hvad er det, der ligger der? Det er en græstrimmer af mærket Stil. Ledningerne er hævet ud af den. Den tror jeg, vi tager med. Jeg har købt de ting, der ligger på det her rullebord for 250 kroner. Det synes jeg, det er lidt fund til pengene. Nu vil jeg tage det hele med hjem, så vil jeg se, hvad jeg kan få liv i og hvad der kan reddes. Men bare den betonsav, det er en umand værd. Jeg tror, vi starter med at lave den græstrimmer her. Gaskabel og tænd- og slukkontakt, det er pillet ud af. Så jeg tænker, vi prøver at sætte det i igen og rense tændrøret. Så må vi se, om vi kan få liv i den. Ja, efterhånden skilt mange havemaskiner ad. Så jeg vil lige også gøre det med den her, så lige skilte den sådan godt ad og få det vasket af. Mærket Stil, de er meget kendt for deres gode produkter. De laver sindssygt gode havemaskiner. Rigtig top kvalitet. Jeg laver bare lige i første omgang her en grov rengøring, så det er nogenlunde til at røre ved, uden at blive alt for beskidt. Jeg havde jo meget svært ved at gennemskue, hvordan man lige skulle få de kabler i, uden at skille alt for meget ad. Så det er klart, jeg sætter lidt i. Men det lykkedes i et eller andet omfang, så men det var da til lidt irritation. Det er nok tæt på at være det mest åndssvage design, jeg nogensinde har set. Det er at skille den ad og rense den og samle den igen. Jeg endte nok med at bruge tæt på 2 timer på det. Vi kan lige tjekke tændrøret. Det ser ellers fint ud, hva'? Så er vi ved at være klar til at fylde lidt benzin på og prøve at starte den. Jeg har noget 2,5% blanding her. Det er vigtigt lige at huske at prime den, når man har fyldt benzin på. Og så sukker på. Super. Tak. Prøv at tage sukkerne af. Jeg skulle ikke, om den satte sig i trækket, eller om den har sat sig i motoren. Ja, det skete det, der ikke måtte ske. Den har sat sig i motoren. Der har været vand inde i cylinderen, så har stempelringene sat sig fast. Nu er den jammet fuldstændig. Så den må tilbage, hvor jeg fandt den. Det var godt nok ærgerligt. Der har vi den her Wii controller, den er lidt beskidt. Ikke noget lidt sæbe, han ikke kan klare. Der ringer pænt ind i. Nu prøver at få den med på batterier. Ja, der kom sgu liv ind. Tænker jeg lige prøve at gøre den ren, og så sætter vi den til min Wii. Jeg har en bøtte med sæbevand her. Jeg vil lige stoppe den her i. Så er den godt over her. Så er den fin igen. Prøv at synkronisere den her. Sensorbaren, den skal vi lige have op og ligge oven på fjernsynet. Bare så virker. Jamen, den vibrerer meget fint, og den følger spillet. Så det lader til, at det er en succes. Så har vi de her hovedtelefoner. De hedder SteelSeries. Jeg ved ikke, om de er noget værd. Men jeg har tænkt mig at prøve at lave dem alligevel. Jeg tænker, de har klippet kabler af hos skrothandleren. Det er tit bare, at det knækker ind i kablet, så virker det ikke ordentligt. Nu skiller jeg dem ad, og så kommer det i sæbevand og renser det.
og så prøver jeg at sætte et nyt kabel på. Og så fjerner jeg den der mikrofon, for den skal jeg ikke bruge til noget. Så må vi se, om vi ikke kan få dem til at virke. De er møgbeskidt. De har ikke i den container længe. Kommer så meget skidt på det bord nu. Og så, de er meget mærkeligt skruet sammen. Sindssygt mange små skruer. Alle steder. Jeg har prøvet at slå SteelSeries op. Der dukker hovedtelefoner op for et par 100 kroner op til flere tusind kroner. Jeg har ikke kunne finde dem her. Jeg ser også mere, at de reparerer dem her som en udfordring end en egentlig gevinst. Nu har jeg fået skilt det hele ad. Indtil det ikke tør komme i sæbevand, det er selve højtalerne, så tror jeg sgu de går i stykker. Så det vasker jeg bare manuelt og giver noget sprit bagefter. Resten må her i sæbevand. Den ledning her, jeg har pillet ud, den er jo lige meget. Og det er mikrofonen for så vidt også, for den sætter ikke i igen. Jeg har bare ganske almindelig opvaskemiddel i det vand her. Nu har jeg haft det hele i sæbevand, og det hele er blevet rent og vasket godt af og tørret. Det har ligget nogle dage og tørret, så nu er vi klar til at samle det igen. Nu har jeg klippet det her, så det ser nemt ud at samle, men det var faktisk en stor udfordring. Der var meget af det, jeg kløjs i. Men jeg kan godt lide, det er skruet sammen med almindelig krydskav, så man kan reparere det. Det er ikke ret mange ting, der er så gennemtænkt. Nu er jeg klipset sammen, så det er fuldstændig håbløst at med at gøre. Det jeg har fjernet mikrofonen gør, at jeg kan lodde et almindeligt stik på, der kun har 3 poler. Stil højre og venstre. Det er kun lige den nye ledning kan komme i. Og så er det lidt vigtigt at binde en knude på den, så når man trækker ledningen, den så ikke hiver lodningerne af. Jeg afisolerer lige den nye ledning, kommer lidt flus på, og så fortænder jeg det. Så klipper jeg dem lige ned i en passende længde bagefter, og så lodder jeg dem på de pads, de nu hører til. Det havde været lidt sjovere at samle det ud fra hovedtelefonen, så stoppe det hele i bagefter, men sådan er det desværre ikke designet. Jeg var slet ikke opmærksom på, da jeg skilte ad, der var meget, der er højre og venstre, så det skulle jeg virkelig have mærket op med en sprittus til at starte med, så havde det været noget hurtigere og nemmere at samle. Så holder vi bare hovedstøtten og ørepuderne. Ørepuderne er jeg nødt til at lime på, så dem får jeg nok ikke af igen. Så er vi klar til test. Der er god lyd i, det kan man slet ikke diskutere. Det er et par kvalitetshøjtalere, hvis jeg skal sige det. Men det var slet ikke umiddelbart, hvad jeg har brugt adskillige timer på at reparere dem her. Men jeg tror, vi går videre til næste projekt. Så har vi den her Roomba her. Jeg fandt jo ikke lader til den her. Men jeg har engang fundet sådan en Samsung. Den her, den lader med 21,5 volt. Og den her, den siger max 22 volt. Jeg tænker, kontakterne, de passer. Så jeg tænker, det skal der prøves. Der var ikke meget lige ved der. Den gik sgu ikke grønbær. Det var ellers ærgerligt. Men den er ellers pæn. Pæn børster. Det er ikke fordi, den har kørt sønderlige hjul og sådan noget. Ikke ret slidt. Jeg tror, vi går over til plan B. Og så prøver vi at give en stik her. Så jeg sætter en laboratoriestrømforsyning til. Prøv at se. Kom kraftet mig lige ind der. Lad os lige prøve at se. Lad dem stå og lade et øjeblik. Den har stået en halv time nu med strøm på, men det går ikke op i ampere. Den står stadigvæk og blinker. Så jeg tænker, at det er batteriet, der er færdigt. Den vil ikke lade det. Det er simpelthen for dyrt at gå ud og købe en ladedok og batteri. Så den her ryger på hylden til at finde en donor. Det er vores fjernbetjening her i huset. Tog den her, fordi den er mere eller mindre identisk med. Så jeg tænker, når den her en dag får en tår saftevand eller lignende, så kan jeg bruge den her i stedet for, hvis den virker. Men jeg vil lige starte med at lige tørre en klud over. Det med mig også beskidt. Nok ligget det inde på hylden i mange år. Prøv at se, om batteriklappen passer på, for der var ingen batteriklap på. Som Hans i Gretes. Det passer perfekt der. Så den anden fjernbetjening, den har den markør her. Jeg har den der ikke, desværre. Den virker kun delvis. Sådan må det jo være. Så skal vi have kigge på den her Makita betonsav. En ny koster faktisk 9.000 kroner. Jeg var faktisk meget overrasket over, at den startede inde hos skrothandleren. Nu vil jeg gøre den ren, og så vil jeg tjekke olien, og så vil jeg få min svigerfar til lige at prøve at skære en flis over med den. Skæret på klingen er næsten slidt ned, og en ny klinge koster 1.000 kroner, men det er værd at ofre, hvis den kører godt. Jeg vil lige starte med at tjekke, om der er olie på. Det løber for sygt over. Der er rigelig olie på. Jeg kunne lugte, der var benzin i olien, det er ikke så heldigt. Den har sikkert stået med bunden i vejret i flere måneder i den her container. Jeg tror, benzin bare rendte gennem karburatoren og så ned i cylinderen. Og så når cylinderen har været fuld, så der rendte i olien. Nu skifter jeg olien, og så må vi prøve at se, hvad vi har med at gøre. Olien er meget sort. Jeg tror faktisk aldrig, at den olie har været skiftet på den her maskine. Nu fylder jeg bare det samme olie på, jeg bruger til min havetraktor. Eller så må du skrive i kommentaren, hvis jeg gør det helt forkert. Så skal vi lige se, hvordan luftfilteret har det. Det er møgbeskidt. Det er lige blæst godt igennem.
Den kan ikke have kørt ret godt, når den ikke har kunnet trække vejret. Det er nok også derfor, den har været smidt ud. Vasker lige godt af og blæser stød ud af køleribberne. Så sætter vi luftfilteret tilbage, så vi er ved at være klar til en start. Den er ikke meget for at tage gassen til at starte med, men så kommer der mere med alligevel. Nu har den kørt 10 minutter på mit værkstedsbord. Nu skal de tjekke, om olien lugter af benzin. Men nej, den er ligesom den skal være. Ingen lugt af benzin. Så er vi klar til test. Der er sat en vandslang på. Nu åbner vi lidt for vandkølingen. Starter den. Det er faktisk andet forsøg, men vi nåede ikke at filme første forsøg. Så vi laver lige et nyt, hvor vi skal den flise her. Men selvom klingen er slidt, så skærer den rigtig godt. Som en varm kniv i blødt smør. Jeg synes, det var et super fund, den sav her. Jeg ved egentlig ikke, hvad problemet var med den. Hvorfor den var smidt ud. Jeg har ikke opdaget nogen store fejl. Tiden må vise, om det er et uheld, de har fået smidt den ud, eller den har en eller anden fejl, som dukker op ved langtidsbrug. Hvis du kunne lide min video, så giv den et like. Og vil du se mere indhold ligesom det her, så overvej at abonnere på min kanal. Men tak fordi du så med.